vil gerne sende tomgang, og det her det er Silas, som jeg har Mikael. For man kan ikke være sand. Men du bliver snit ind i snevær. Nu kan du ikke gennem mig hjem. Åh, barnen. Jeg kommer mod dem ud her. Ikke er jeg ikke. Ikke er de søde. Ah! Jeg er faktisk også, men hej. Hvad siger du? Jeg sagde også, jeg